Hvis det her vejr ikke er en god anledning til at blive inden for at lege med noget hardware, så ved jeg næsten ikke hvad. Så velkommen indenfor på kanalen til lidt mere hardware for tweak.dk. Selvom Intel netop har lanceret deres nye Kaby Lake-serie af CPU'er med dertilhørende nye serier af bundkort, så er sidste generation bestemt ikke død endnu, hvis du spørger mig. Der er ikke nogen banebrydende forbedringer i ydelsen med Kaby Lake, og derfor så kan Skylake altså stadig være et rigtig godt bud, hvis du skal ud og samle et nyt system. I dag tager vi en gennemgang af et mini ITX bundkort fra Asus, som pakker rigtig mange af de kendte gaming features fra Asus, som f.eks. deres Supreme FX-lyd, sammen med M.2 SSD-understøttelse, gode netværksforbindelser både med kabel og trådløs, og så naturligvis som trenden også byder det RGB-LED-lys i Asus' Aura LED, og alt sammen pakket ind i en meget lille formfaktor. Små systemer de bliver mere og mere populære, og ikke alle har lyst til at have et tårnhøjt kabinet stående som mig. Og med kort som det her, så får du altså rigtig gode muligheder for at få en del af de samme funktioner som på de større ATX-kort, men med muligheden for et lidt mindre og måske konevenligt system. Hvis vi skal tage en fysisk gennemgang af kortet, så vil jeg starte med at sige, at som navnet allerede har afsløret, så er det altså på B150-chipsettet. Så du har ikke nogen overclockingsunderstøttelse, så der kan du spare lidt på CPU'en også. B150-chipsettet det betyder også, at du mister lidt forskellige features, som f.eks. antallet af USB-porte og manglen på USB 3.1. Og så er der selvfølgelig væsentligt færre PCI Express lanes, hvor du har 20 på et fuldblods Z170, så har du altså kun 8 her. Men i den her formfaktor, så er muligheden for udvidelseskort allerede ret begrænset, så det er nok noget, man skal affinde sig med, inden man går i gang med de her kort. Kortet det ligger sig rigtig tæt op af Asus' Republic of Gamers look med et rødt og sort design. Kortet det kommer med to RAM-dims og klar op til 32 GB DDR4 RAM med understøttelse til Intels XMP-profiler. Kortet har en enkelt PCI Express Gen 3 X16 port, så du har muligheden for et dedikeret grafikkort, hvilket kortet måske også lidt ligger op til med gamingnavnet. Og på lagersiden finder du en M.2 port, både med SATA og PCI Express understøttelse og fire almindelige SATA porte. Og da pladsen selvfølgelig er lidt trang på et kort som det her, så er M.2-porten meget praktisk placeret på bagsiden af kortet. På lyd kommer du heller ikke til at mangle noget, da kortet det er udstyret med Asus' Supreme FX-lyd med 8 kanaler. Og som vi kender det fra deres større kort, så er det skærmet fra resten af bundkortet for at undgå støj. Kortet kommer også med integreret 802.11ac Wi-Fi med dual antenner med mulighed for hastigheder op til 867 megabits i sekundet. På kortet er der også tre blæserstik, alle sammen 4-pins PWM-stik, hvilket er en lækker detalje på et kort i den her størrelse. Som eksterne tilslutninger på kortet finder vi en PS2-port, to USB 2.0-porte, en VGA-port, optisk lydudgang, HDMI og så en enkelt USB type C, som dog kun kører som 3.0. Så har vi LAN-stik, yderligere to USB 3.0-stik, den her gang i almindelig type A, stik til Wi-Fi-antennen og endeligt lydudgangene. I det hele taget så synes jeg, at Asus har samlet et rigtig fornuftigt bundkort til brugeren, der ønsker sig et lille system og ikke har planer om at skulle lave et over-the-top-system, der skal overklokkes. Et lille transportabelt gaming-system vil nok være det perfekte mål med et bundkort som det her. Med til kortet følger der også en del software, som er med til at underbygge de funktioner, som Asus har bygget ind i kortet. De fleste er samlet i deres AI-suite, hvor der er en lang række forskellige muligheder for at tilpasse og overvåge dit system med blandt andet blæserstyring, oprydning og optimering af din software og meget andet. Men vi er stadigvæk en anelse begrænset af, at vi ikke har nogen overklokningsmuligheder på B150-chipsættet i forhold til den almindelige udgave. Vi får også Asus' efterhånden velkendte og roste BIOS, hvor du har mulighed for at indstille nogle af de samme ting som i AI-suiten, hvis du foretrækker at gøre det her, i stedet for igennem yderligere software i Windows. Endelig så er en af salgspunkterne ved kortet naturligvis også muligheden for RGB-belysning på selve kortet. Hvor meget det betyder er naturligvis op til den enkelte, men hvis du bygger et lille system og stadig godt vil have det lidt flashy, så er det bestemt en mulighed her. I skal selvfølgelig ikke snydes for benchmark-resultaterne, og dem får I her, dog desværre uden overklokningsresultater, da B150-chipsættet som forventet ikke yder noget overklokning på trods af min ihærdige tilnærmelser.
Det var en gennemgang af Asus' B150i Pro Gaming Wi-Fi Aura bundkort med et utroligt langt navn, men som jeg stadigvæk synes er et spændende lille kort, hvis du overvejer et lille gamingsystem og ikke har planer om at skulle ud i overclockning eller andet avanceret tilpasning. Du får en del funktioner rettet imod gaming-segmentet med blandt andet rigtig god onboard lyd og solide netværksmuligheder sammen med et skud RGB-belysning og Asus' gode software, så du burde altså have basis for et rigtig solidt system. Du kan finde kortet online til lige under 1000 kr., hvilket jeg synes er en meget fornuftig pris med de funktioner, vi finder på kortet. Det var alt for den her gang, og som altid, tak fordi I kiggede med. Jeg er lidt nysgerrig på, om I overvejer eller foretrækker mindre systemer som f.eks. Mini ITX eller Micro ATX, eller om I stadigvæk foretrækker et større setup med de fulde ATX-bundkort. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre jeres mening i kommentarerne under videoen, og så ses vi i den næste inden alt for lang tid.